Er vi klar nu? Ja. Hej og hej. Velkommen til Røg. I dag der står det i uhyggens tegn, fordi vi skal lave vild med gys og gro. Vi har nogle ting i den her. Ja. Vild med gys og gro, ja. Som vi skal igennem i dag. Ja. Jeg har heksehåret foden. Okay. Det første vi skal, det er på side 8. Vi skal lave græskar. Yes. Vi skal lave en græskarlygte. Yes. Det har vi ligesom alle sammen prøvet. Ja. Jeg tænkte, vi skulle prøve noget nyt. Så derfor, så har jeg dem her med i stedet. Fedt, mand. Det vi skal starte med, det er græskarappelsiner. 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 Det vil sige, de er fra Grækenland. Altså, de græske appelsiner. Vi kalder dem græskarappelsiner. Ja, for så lyder det næsten som græskar. Vil du også vælge kniv og ske? Det er spøgelserne, der spiller os et pus. Og så skal vi ligesom bare skære vores appelsiner nu. Åh, det er overraskende nemt. Indtil videre er det jo som at... som at lave et rigtigt græskar. Øj! Den sprang lige af. Det kan man jo ikke, det her. En lille Halloween-snack. Det kan man jo også. Bare lige snack lidt til Halloween. Det er faktisk overraskende nemt. Egentlig i forhold til, hvad jeg havde frygtet. Kan du se? Hold nu op. Du har været hurtig. Det var et øje. Jeg forstår slet ikke, hvordan du lige kunne blive så hurtig færdig. Så! Oh. Skal lige have skåret det her i. Så jeg kan det. Den er faktisk meget tyk i skallen, sådan en appelsin her. Den er faktisk helt vildt god. Nogle appelsiner, de er bare sådan rigtig tynde nogle. Ja, det her, man det skal er bare have en græskarappelsin. Det kan noget. Så laver jeg en sur en. Ja, du er da rigtig sur. Nej, men hvis du laver en glad, så skal jeg jo ikke også lave en glad. Jeg tror, jeg skal lidt af bunden af min, for den kan stå videre. Havde du nogle lys, Alberte? Jeg har en hel pose. Hold så op. Så var der lys! Er appelsin ikke ret brandfarligt? Nej. Tænder du også en til mit? Du vil ikke selv? Nej, okay. Er den gået ud? Nej. De er da meget søde. Det er de da. Er du blevet flotte, Magnus? Er du imponeret over vores skills? Videre fra græskarappelsiner. Ja. Nu skal vi til, kan du gætte, hvem jeg er? Alberte. Ikke lige om lidt. Nå. Fordi vi skal klæde os ud. Ja. Og der er nogle forskellige ting, man kan klæde sig ud som her. Mm. Dracula. Mm. Skelettet. Mm. Spøgelser. Mm-hmm. Heksen. Mm, ja. Eller døden. Oi. Vi skal klæde os ud som en af de der ting, jeg lige sagde. Men med det her klædetøj. En hekse, spøgelse, døden, Dracula. Ja, noget. Et eller andet. Jeg har sådan et her til dig. Og så har jeg den her til dig. Sådan her. Så er du sådan en rigtig gammel heks. Gammel kone. Gammel kone heks. Ja. Hvad skal den her så? Ovenpå? Det ved jeg ikke. Okay, du får ikke den her alligevel. Okay. Nu har du bare det hvide derop. Så kan jeg tage den her på. Ja. Så er vi klædt ud. Stop. Ja, spøgelse. Det er fordi Martin ved, at vi skal sminke os. Og det var på listen. Det var et spøgelse. Men hvis du skal være et spøgelse, så må du også tage den her på. Okay. Nej. Det her er det flotteste spøgelse, jeg nogensinde har været. Nej, et edderkopspind. Hvad er du? Jeg er ikke en heks. Okay. Synes du ikke, jeg ser heksagtig? Det var det, synes jeg. Du har grønne hænder, ligesom heksen her. Mm, det er det. Så fik vi kostymer på. Ja. Men vi mangler noget. Hvad mangler vi, Alberte? Der var ikke noget hår. Der var ikke nogen perukker. Vi er nødt til at lave en peruk. Jeg sætter min hat, som jeg vil. Ja. Side 20. Det ser ret nemt ud, faktisk. Det gør det. Prøv at se. Jeg har taget en saks med. Og en klipsmaskine. Så har jeg taget noget bølgepap med. Altså, jeg er jo et spøgelse. Jeg har jo ikke noget hår. Nå. Skal vi ikke bare lave en til dig? Jo, det kan vi godt. Det klipper jeg. Jeg tror, det her det er godt. Kan den nå? Ja. Nå, det kan den godt. Den er måske lidt høj. Det tror jeg så også. Jeg tror, den skal deles i to. Prøv at se, hvad jeg har taget med til dig, Alberte.
noget silkepapir. Jeg tror, vi er nødt til at tage din hue af. Nu er det lidt stort. Ja, ja. Hvad er det så, jeg skal gøre? Jeg skal klippe sådan noget et stykke der, og så skal jeg klippe det ind i det. Det bliver sådan nogle brede hårstriber, jeg har, tror jeg. Du kan blive en ridder. Da. De her er blevet klippet ud. Hvad er taktikken? Den her skal rundt om mit hoved, jo. Er det rigtige sted? Ja. Så. Ej, det er flot. Wow. Hold så op. Hva? Ja. Man skal ikke have paryk på i medvind. Det er ægte. Ægte heksehår. Den er god. Ja. Den kan jeg godt lide. Det er godt. Hvad bruger du lang tid på at lave den? Klæder den mig. Ja. Tak. Så skal vi videre. Yes. Nu skal vi have sminke på. Sminke skal der til, står der her. Der står her grundsminke, spooky face, skeletkranje, hugtænder, appelsinhud. Det stod der ikke. Der står appelsintænder. og så kan det godt være, at jeg skal have det her hår af, og du skal have den der spøgelseshjelm af. Ej, det var helt frossent, det der. Nej, det er overhovedet ikke frossent. Jeg sminker dig først. Okay. Og jeg pakker lige en pensel ud. Jeg skal jo tegne border på dig, hvis du skal være en heks, jo. Nu er jeg. Jeg skal tegne dig helt hvid, fordi du er et spøgelse. Jeg har altid ønsket mig at blive sminkør. Ja, det kan man godt mærke. Åh, det var koldt. Uha. Martin, du skal ikke have min næse. Får jeg sorte vorter? Ja. Ja. Så tager vi den her, så maler vi den hvid. Kan du lige pille det der af? Ja. Den her hvid virker overhovedet ikke. Nej. Ellers er du bare for bleg. Ja. Til man kan se det. Uha, det er lidt køligt. Nu bliver den hvid. Og så tænker jeg også, at jeg lige lægger noget sort på dig. Så laver vi lige nogle render her. Det ligner, du har briller på. Det var det for i dag. Ja. Jeg kan jo ikke tage den her på igen. Nej, det kan du ikke rigtigt. Jeg tager det her hår på. Og så mig og heksen. Vi ligner også ret godt hinanden. Okay. Yes. Ja. Og du ligner Kasper det venlige spøgelse. Jeg synes faktisk, det var rigtig sjovt at lave græsk appelsinet. Ja. Jeg synes, det var meget nemmere end at bruge lavet rigtig græsk. Ja, det synes jeg også. Det var virkelig. Ja, det var meget nemmere end et almindeligt græsk. Ja. Så skal man bare lige huske på, at der lige skal være lidt højt til loftet ind i den der. Fordi ja, ellers... så vi klæder os ud. Nå ja. Det gik jo meget fint. Ja. Jeg synes, vi ligner både spøgelse og heks. Ja. Jeg fik min ryg. Parykken tog virkelig, virkelig lang tid. Ja, parykken var lidt et mess udenfor. Ja, det kunne man godt have gjort smart. Det var ikke smart, når det blæser. Nej. Så har vi sminket. Ja. Og du ser hækslig ud. Ja. Det gik jo overordnet godt. Ja, det gjorde det. Ja. Sikke en fest, vi har haft. Det er rigtigt. Det har været hyggeligt. En ægte Halloween-fest. Ja. Nå, tak fordi I så med. Husk at like og tryk på subscribe-knappen. Og så tryk lige en gang på klokken, så I får en notifikation, hver gang vi lægger en ny video op. Og ja. Det var egentlig bare det. Det var det. Ja, vi ses. Hej. Hej.